Hej alle sammen, mit navn det er Nevle Andersen, og jeg er kystfluefisker på Fyn. Men hvis I kigger bag mig, så ligner det her overhovedet ikke Fyn. Jeg står nemlig lige nu på Grønland, nærmere betegnet Sisimiut, og her der skal jeg tilbringe det næste stykke tid. Eller ikke lige her, jeg skal faktisk 80 km syd for Sisimiut. Der ligger nemlig en fiskelodge ved navn Erfalik. Den her fiskelodge her, den ligger ved det vildeste fiskevand, hvor der er en rigtig pæn opgang af fjeldørreder. Fisk, som er sindssygt stærke, sindssygt flotte, og så får de sådan en rigtig sådan rødlig orange farve på sig, og de er simpelthen bare, de er så flotte. Nede på den her lodge her, jamen der skal jeg hjælpe Getaway Fly Fishing med, at det hele det kører, og det hele det spiller, og at alle gæsterne, de simpelthen bare får den mest fantastiske tid på lodgen. Og forhåbentlig så får jeg også lov til lige at smide snøren ud en enkelt gang eller to. Men som sagt, så står vi lige nu i Sisimiut, og vi skal faktisk tilbringe dagen i dag her i Sisimiut. Fordi det er først i morgen, at vi tager ud på lodgen. I morgen tidlig kl. 10, der sejler vi. Men det er nu ikke helt så skidt at være her hele dagen, fordi for det første, så skal vi have købt nogle provianter til fiskelodgen. Fordi det er sådan, så når man er derude, så kan man ikke rigtig lige rende hen til supermarkedet, for der er ikke rigtig noget i omegn. Der er kun den her fiskelodge, og så er der fiskevandet. Så vi skal lige hurtigt have købt lidt øl og lidt lækkert, lidt snacks til turen. Men jeg har også hørt, at der lige hernede under en bro er fantastisk torskefiskeri. Så jeg har en spindstang med en lille bitte fræk jiggende torskeavn på, som jeg næsten er sikker på kan forføre en lille torsk. Og jeg har hørt fra de lokale her, at vi får noget stigende vand inden alt for længe. Så noget tyder på, at det godt kunne gå hen og blive lidt frækt at gå ned og prøve at fiske lidt torsk dernede. Men som sagt, så skal vi lige bruge resten af dagen her i Sisimiut, før vi i morgen tager afsted mod fiskelodgen. Jeg håber, at I alle sammen vil se med. Jeg har glædet mig ufattelig meget til at komme ned på den her fiskelodge og til at komme til Grønland. Det er første gang, jeg nogensinde er her, og det er simpelthen bare det er fantastisk at være her. Der er så sindssygt flot hernede. Det er så unikt hernede. Men jeg håber, som sagt, at I alle sammen vil se med og følge min rejse her på Grønland. Se om jeg ikke får lidt fisk. Se om der ikke sker noget spændende. Der er i hvert fald mange myg. De er overalt lige nu. Myg og fluer er der rigtig mange af. Men jeg håber, at I alle sammen vil se med og se, hvad der sker på den her fantastiske tur. Men nu skal jeg afsted. Nu skal vi overhandle. Jeg er kommet afsted. Jeg er på vej ned mod fiskevandet nu. Det er blevet tid til at se, om vi ikke kan få en fisk eller to. Vi har været ude og købe en masse øl, vi har været ude og købe en masse snacks og så videre til campen. Og vi har fået spist noget lækkert aftensmad sammen med alle gæsterne på campen. Men nu var det simpelthen tid. Nu kunne jeg ikke holde den mere. Nu var jeg nødt til lige at snige mig afsted og hoppe ned under broen, mens de andre de lagde sig i seng og gjorde klar til i morgen. Men som sagt, så skal jeg ned under en bro og fiske. Og den her bro her, den er kendt for at have noget rigtig godt fiskeri. I hvert fald efter torsk. Så jeg har taget en spindestang med sådan en lille fræk jig. En jighale på. Og efter sigende, så skulle det være det, der kunne gøre tricket hernede. Vandet stiger lige nu, og det skulle også være rimelig godt for fiskeriet. Så forventningerne er høje. Nu må vi se, om det så også kan levere. Men jeg glæder mig simpelthen. Nu skal vi bare derned. Som sagt, så er det herude, at det skulle foregå. Under den her bro her, det skulle må være der, at der er fantastisk fiskeri efter kysttorsk. Jeg har ikke kastet noget endnu, men jeg skal lige til det. Så jeg er godt nok lidt spændt på det. Det er godt nok lidt fedt. Vi giver det et skud. Ja, så var der fisk. Den smed den der. Det er helt vildt det her altså. Jeg har kastet måske 2 gange eller sådan noget.
Og så var der fisk igen. Nej! Den blev sgu ikke. Jeg fisker med sådan en weedless krog. Den skulle efter sigende være rigtig god, når man fisker på det her vand her, hvor man simpelthen fisker på klinter. Eller ikke klinter, men sten. Fordi at så hænger den ikke fast i alle stenene og ligesom bliver kroget der. Men der er fisk dernede, det er 100% sikkert. Ja, så var der fisk. Ja. Ja. Hold kæft, mand. Okay. Det er for sindssygt, det her altså. Det er for vildt, det her. Det er det. For delen da. Det er bare en rigtig pæn torsk. Hold nu op. Hvor er det vildt, mand. Det er det sygeste, det her. Altså, det er det vildeste. Hold nu op, mand. Det er for sygt. Så er der fisk igen. Det her, det er for sindssygt, det her. Hvor er den stærk. Det her, og det er no joke, det her, det er kastet efter, at jeg lige mistede den anden der. Og det var altså en rigtig pæn fisk, den anden af dem også. Jeg kommer aldrig nogensinde i seng. Altså, solen den er lige gået ned derovre bag mig, men det er for sindssygt, det her. Den her, den er bare mindst lige så pæn. Prøv lige at se en fisk, der lige hugger sig på. Det her, det er for sindssygt. Jeg prøver lige at gøre det rigtig kort, men sådan nogle kysttorsk her ligger der altså bare og svømmer rundt derude. Det her, det er for sindssygt. Jeg skynder mig lige at få krogen ud af munden på den. Kastet efter igen. Der har jeg fisk. Den her gang her, der var den ikke så stor, men stadig en rigtig fin torsk. Den kommer videre der igen. De sidste 3 kast, der har jeg altså haft fisk på. Og min jig, den er også blevet rimelig godt smadret. I kan se, den er helt flænset her. Ja, ej. Jeg lader den egentlig falde helt ned til bunden. Og så når den kan mærke, at den ikke giver mere, så hopper jeg sådan lidt med stangspidsen her. De kan simpelthen ikke stå for det. Og så kan jeg mærke, at der er en fisk på, men som slap den. Det her, det er... Og så var der en fisk mere på. Det er det vildeste, det her. Hold da kæft. Den trak ellers pænt, jeg holdt den bare alt for stramt. Ja, der var den. Den her, den er stadig igen ikke særlig stor, så den prøver jeg bare lige at få rimelig hurtigt afkroget. Jeg ved ikke, hvor mange fisk jeg har fået nu, men det er mange fisk. Det er for sygt, det her. Og så er der fisk igen. Det er helt seriøst. Det er hvert kast, at der er fisk hernede. Lige nu, der er det den her størrelse her, som hugger. Men de giver en fremragende fight, og det gjorde den her altså også. Jeg skal lige prøve en lille ting, fordi at nu er den her sådan rimelig godt knasket i. De her, de er nemlig lavet sådan, så at du simpelthen bare kan skifte dem, fordi at du tager den simpelthen bare ud. Så er den taget ud, og så har jeg sådan en lidt mere gullig en, som jeg tænker, den kunne være rimelig fræk at prøve at bruge. Så skifter jeg simpelthen bare krogen på den, lige sætter den i lås. Og så er der fisk igen. Det her, det kunne godt være en af de pænere igen. Den her, den giver i hvert fald en helt vildt god fight. Det er den største i aften.
Det er en fisk. Den er bare rigtig flot, den fisk her. Og se en kysttorsk. Hvor er det for sindssygt det her, mand. Nej, hvor er den stor. Jeg er lige blevet færdig med at fiske dernede. Hold nu op. Det var nok det sygeste og vildeste torskefiskeri, jeg nogensinde har prøvet. Jeg har nogensinde prøvet noget lignende. Der var fisk, pæne fisk i hvert evigt eneste kast, jeg smed derud. Det var helt sindssygt. Nu er jeg godt nok torskemæt lige for nu. De tips, vi fik, de talte simpelthen totalt sandt. Fordi at da vandet det gik indad, altså det steg, der var gang i fiskene, og der var rigtig meget gang i fiskene. Men sekundet, da tidvandet det skiftede, og vandet begyndte at løbe ud af igen, der var der ikke nogen fisk. Der var ingen fisk at fange. Jeg tror, jeg fik en enkelt en i det sidste fiskeri her. Det passer simpelthen, at vandet det skal stige, for at torsken den står under sashimi-broen. Det var helt sindssygt, det fiskeri, men altså, nu er jeg på vej tilbage mod hotellet. Jeg skal tilbage og sove. Jeg skal lige have pakket mine ting, mit grej ned. Det har jeg brugt i dag, fordi i morgen tidlig, så skal vi som sagt afsted mod lodgen. Vi skal lige lidt morgenmad først, og så tager vi afsted. Så det er simpelthen afslutningen på dag nummer 1 her i Grønland. Det har været fuldstændig fantastisk her. Sashimi er fantastisk. Selve naturen herude er simpelthen bare helt formidabel, og fiskeriet det er ligeledes fantastisk indtil videre. Jeg glæder mig utrolig meget til at se, hvad der sker, når det er, vi kommer til elven og skal fiske i den i stedet for. Men altså, dag nummer 1, den slutter her.